Hvad sker der, hvis man drikker for meget som ung? Altså hvis man drikker for meget alkohol som ung, det kan have nogle ret uheldige konsekvenser. Det vi ser, hvis man drikker alkohol, og ikke kan, hvis man drikker mere, end man kan styre det, så kan det ende med, at man ender i slagsmål, eller måske uønsket samleje. Det kan også være en af de konsekvenser, der kan være. Og egentlig bare, så kan der være nogle rigtig træls ting, som opstår i forbindelse med, hvis man drikker for meget alkohol. Ja. Det behøver ikke at være sådan, men det oplever vi nogle gange, ja. Det sker. Så slåskamp og uønsket samleje, det er faktisk nogle af de ting, man skal være opmærksom på. Ja. Ved du hvorfor de unge de drikker? Jamen altså, jeg tror, hvis vi sådan skal være ærlige, så tror jeg, at der er mange, der gør det blandt andet på grund af, at deres venner drikker. Det bliver så ligesom, at vi skal drikke. Der er lidt omkring det her med at drikke alkohol. Og så tror jeg faktisk, der er mange, der også drikker, fordi de måske har lidt dårligt i perioder. Så kan man godt få en tendens til at drikke sårene væk. Det tror man kan. Og så kan man godt opleve, at man lige kort får et eller andet, hvor det er fedt. Og så er det nogle gange, det ender ud i faktisk, at man får det dårligt undervejs, når man drikker alkohol, altså psykisk, når man bliver det. Så jeg tror, det er en blanding af, at det kan være sjovt. Nogle får det mega sjovt, og nogle gør det, fordi de har det dårligt. Så får de måske sjovere kortvarigt. Og så kan det være, fordi det er et gruppepres. Ja. Det kan være en af. Hvad bliver der gjort ved alkoholmisbrug i Danmark? Altså, det er min opfattelse, at man prøver på at hjælpe dem, der har et alkoholmisbrug. Der er forskellige steder, man kan henvende sig. Altså for eksempel AA-gruppen eller misbrugscenter, som man også har i Holbæk. Og det er faktisk fra man er helt ung til man bliver gammel. Man kan få vejledning og råd til, hvordan man kommer ud af sit alkoholmisbrug. Det er ligesom rygning. Det er jo også et misbrug, og det skal man også have hjælp til nogle gange. Så kan man gå på rygestopkurser. Og her der er der også nogen, der ligesom hjælper en til at stoppe. Ja. Hvor gammel mener du, man burde være for at kunne købe alkohol i Danmark? Jeg synes, den skal ligge omkring 16 til 18 år. Altså 16 år er meget fornuftigt, synes jeg. Det handler også meget om, hvem man er. Altså dem, der køber. Nogle 16-årige vil sagtens kunne styre det, og nogle skal måske være 20 år, før de kan styre det. Nogle lærer aldrig at styre det. Og det er ikke så meget, om de kan tåle at drikke, det er mere, hvad der sker, når de drikker, om det går i knytnævn, når de så skal slås. Ja. Eller der sker noget andet for. Så det er individuelt, men 16 år, synes jeg, det er meget fornuftigt. Hvad bliver der gjort for, at unge ikke får stoffer? Jamen altså, blandt andet det arbejde, jeg har, også jeres normale SSP-konsulent, det er, at vi oplyser omkring de forskellige ting, hvor farlige de er, men også gå ind og fortæller lidt om, hvorfor der er nogen, der tager det. Altså fordi, for eksempel hvis man ryger som 12-årig, hvis vi tager et eksempel som rygning, fordi der er ikke så langt for alkohol, rygning og hash og stoffer, det er ligesom den her vej, det kører. Hvis man starter tidligt med at ryge, så er det et problem. Der er ikke nogen 12-årige, der starter med at ryge, medmindre der er et eller andet, de er ked af. Der er et eller andet, man skal arbejde på. Ja. Og det tror jeg faktisk tit ofte, det er det, der gør, at der er nogen, der tager stoffer. Fordi at der er et eller andet, der trigger dem. De har nogle, det er ligesom, at en alkoholiker drikker så oven væk, siger man nogle gange. Ja. Og det samme her, det er det, der gør, at de måske begynder at tage stoffer. Var det ikke det, du spurgte? Jo. Jo, det var godt. Ja. Jeg blev helt tvivl. Ja.